Ja, jeg gør. Nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Du recorder kun. En. Okay. Video. Min skærm. Okay. 3. Nej, men 3, 2, 1, nu. Hej alle sammen. Velkommen til Fortnite. Nu skal vi spille Fortnite igen. Nu ser jeg mit view. Yes. Yes, yes. Hvad? Det er jeg ikke, Gabi. Du har drukket 9. Men du drak 9 i går. Du drak 9 i går. Hold din mund. Du drak 9 i går. Du... Ja, du gjorde. Men jeg vil gerne lige sige noget. Gabi. Okay, nej, alle jer ude. Hvad for en drik kan I bedst lide? Faxe Kondi, Cola eller Pepsi? Eller Sprite, eller hvad for en drik kan I bare bedst lide? Skriv ned i kommentarfeltet, så ved vi, hvad I bedst skal lide. Ej, ikke Prime. Eller jeg hader også saftevand, det er derfor, jeg ikke kan lide Prime. Jeg kan bare ikke lide saftevand. Hvorfor hopper du? Nej, det er lortelus. Du havde hvad? Ja, som vi kan dræbe, så får vi også lidt vildt. Slap af, bro. Fucking slap af. Altså, hvad mener du med, at der er godt loot? Der er ikke en skide godt loot. Ja, en lille. Der er kun en lille. Altså, det er fucking lort. Ja. Over på klassekort, alt muligt steder. Bro, jeg har en grøn shotgun. Det er det eneste, man får. Det er lort. Det du får der, det er fucking lort. Jo, jeg fik dynamit. Til lort, Gabi. Nej, altså, hvis du havde landet dig selv, der er nogen, der vil lande dem, så har du jo bare været død, som du gjorde sidst. Så er du sikker med, altså, du døde sidst. Så tænkte jeg, at jeg bare ville komme for at hjælpe dig, men så blev du sur på mig. Men jeg har brug for din hjælp her. Det gør jeg sgu da heller ikke. De står bare her jo. Og svømmer. Det er lige ikke push. Gabi. Vi får intet loot der jo. Fordi du siger, vi skal. Nej.
Classic calls. Der er fucking godt loot. Hvad fuck snakker du om? Vi kan også få en mythic. Ja, den fik jeg også der jo. Du kolder til munden efter fast. Hvorfor hopper du allerede nu? Jo, det vi skal have bots. Ja, vi vil jo gerne have kills. Vi vil jo gerne have kills. Okay. Altså, bro, dør du der til bots? Jeg mener du ikke. Nej, gør. Jo, jeg gør. Ja! Oh my god, er du død? Jeg sagde, vi fik en mægtig. Hvad? Du er ikke engang død? Hvad fuck mener du? Mener du, vi klarer den sgu også i fred? Hvad fuck mener du? Men Gabi, du ved ikke lige, hvad jeg har fået. Jeg har lige fået en god ting igen. Den her, den får du. Men Gabi, jeg har fået en sniper. Gabi, jeg har fået en sniper, men jeg har en ting til dig, som du elsker. Se, jeg tager lige shockwave. Okay, jeg har faktisk fucking godt loot. Jeg har en mythic, ikke? Jeg har en mythic shotgun. Jeg har et blå sniper og en lille SMG. Og næsten fuld shield. Og du kan også blokke med den der. Og der er en handkanon her til dig. Der er en handkanon til dig. Kan du gøre dobbelt? Kan du gøre dobbelt? Hvordan kunne du gøre dobbelt? Du kunne lave dobbelt sådan dem der runde ting. Og husk at skyde dem her droner ned i starten, fordi de kan okay nu. Du er en af dem, jeg fik, tror jeg fik. Atlet, så. Dygtig. Der er en hammerpump her til dig. Ja, der er også en cola her. Nå, men bare til healing, som er healing. Handsker. Men jeg har allerede shockwaves. Jeg tror heller, jeg vil gerne have shockwaves. Du så bare. Men det betyder jo, at de har addet snipers. Ja, der er kommet snipers spillet nu igen.
Nej, de fjernede jo Reaper Sniper og alle dem der. De fjernede alle snipersne jo. De fjerner alle snipersne, da den her sæson kom ud. Og nu har de addet dem igen, fordi jeg lige har fået en sniper jo. Den nye sniper. Det er fordi de lige har addet en ny sniper til selve spillet. Nice, ja. Mennesker her, tror jeg. Fuck med noget mere pusher. 5 fuck meter, jeg dør ikke hele tiden. Det er dig, der dør, når du pusher. Ja. That's it. Okay, jeg kører bare uden dig. Du ødelægger bilen eller sådan noget. Du har lige ødelagt noget bil. Ej, det er bare en joke. Du kan finde mig ved broen her. Der er mennesker. Jeg pusher ikke. Jeg fucking sniper ham. Nice. Han døde også hernede, så det var hans teammate, tror jeg. Øj, ting til dig. Jo, hatten. Tag den, går vi. Tag den. Altså, det er så irriterende, fordi... Åh! Der er en bådtower, tror jeg. Der er en bådtower. Hvad fuck mener du? Der er normale chests. Der er dynamit og en lille handkanon til dig. Ja, så kan vi bare se zonerne, tænker jeg, når vi er videre. For helvede, flyt dig nu! Du tager den. Du tager den. Jo. Jo. Sorry. Nice. Kom on. Og vi er inde i den næste zone allerede. Kom. Vi skal ud og kill, skal vi. Vi har fucking godt loot lige nu. Det er fucking godt. Se, classic kort. Du får fucking godt loot. Jo. Kom nu for helvede. Jo, men der er helt sikkert. Bro, jeg kører bare herhen af. Altså, du kunne sgu da bare hoppet ind i min bil. Så bro, jeg kører her. Okay, men jeg kommer jo ikke at hjælpe dig. Fordi når du kører jo væk fra mig. Jeg tror, at du sagde, at jeg tog din kills. Endnu en herovre med min bil.
Altså, du er stadig mine 2 kills derovre også. Bro, jeg snipede en af dem og skadede det 100. Nej, du gjorde. Nej, jeg snipede en dag en. Godt. Altså, du er ikke en medaljon. Ja, der er stadigvæk nogen her på mig. Ja, en battlebus. Men dør du måske lidt til dem, fordi de har en bil og skyder, og der er nogen, der sniper efter dig. Se, nu er jeg blevet knocked. Eller cracked. Noget til bare at komme væk, Gabi. Vi kan ikke klare det med det, fordi i 2 timer, så jeg er fucking low. En knocked. En død. Let's go. Han har flash og whips. Materialer. Fordi jeg havde dem sidst. Kom her, Gabi. Gabi. Okay, der røg ikke bag dig, så. Jeg har brug for healing, som et medkit. Er det et medkit? Yes! Medkit. Kom on, nu så lige... Løb ved mig, Gabi. Gabi, bliv løb og hold mig, fordi jeg skal heale, så... Jeg er på vej! Nej, jeg har... Der er bil! Ja, Bo, han havde set mig! Fucking low. Jeg kan ikke gøre noget. Se, det er derfor, jeg hader det her lort Battle Royale. Jo, det var. Han healer. Ja, så skal du jo også ind. Nu. Det er din. Du kan edit den. Ja, du skal hoppe fremad, du skal ikke hoppe opad. Ja, den er ikke reload. Så masser jeg lige min sniper, men også kan man væk. Og lige nogen, der lige der.
Og der er også en medalje. Barbie. Ja. 86, så får jeg ham her. Drenge og piger. Den er cool. Jeg glæder mig til at høre. Og så den her. Bang. Seks levels. Nu vil jeg også gerne spille der. Hvor der ikke er biler. Mhm. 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 Måske ikke. Måske ikke. Ah. Stop med emote så. Stop med emote. Stop med emote. Stop med emote. Okay. Drenge og piger. Husk at smide et like og et subscribe, så ved vi, at I kan lide Fortnite. Og så smid en kommentar. Husk, hvad I bedst kan lide at drikke som sodavand.
Og hvis I ikke kan lide sodavand, så nice, sig et eller andet juice, et eller andet. Bare skriv, hvad I bedst kan lide at drikke, når I gamer. Så er der ikke andet at sige, end vi ses i næste video. Hej hej.